Når børn kommer herned i den gamle by, så er det jo som børn er flest. Det er vores intention at give dem en oplevelse, en fysisk oplevelse af at være til stede i en anden tid. Vi giver dem en dragt på, så de kan mærke det. Vi laver nogle aktiviteter, så der sker en handling, der alt sammen fører dem tilbage i tiden. Godt! Opstå! Ja, synger Carsten Spind. I østen stiger solen op. Børn synes rent faktisk, det er sjovt at blive hunset med, rejse sig for læreren, lære salmevers, alle de her ting. Men samtidig med det et spil, så er det også lærerigt. Gør jeg det umage. Tjusk, ja, vi skal ud og starte forfra. Husk nu, at en god skrift gør en god karakter. Den her form for historieformidling, hvor sanserne aktiveres, man får tøj på, der er tungt og krasser. Man får en rolle, som man kan udforske. Man får mad, fedtemad og grød. Det er den slags, man husker. Det laver sig. Børn var en væsentlig del af en families arbejdskraft. Hvis der skulle vaskes, jamen, så skulle der hentes vand. Det var typisk drengene, der gjorde det. Tunge spande, som skulle bæres. Pigerne blev sat til at vaske på vaskebrætter. Der skulle røres sæbe ud, de skulle vride tøjet. Når det var blevet vredet, så skulle det bredes ud, og eventuelt bleges og hænges til tørre. Alle de her processer forsøger vi at lade børnene deltage i. Godt. Det var en skoledag 1864. Så er vi færdige. Bare tag jeres. Når dagen er slut, er det altid vigtigt at få talt med børnene om, hvad de har oplevet. Og noget af det, der går igen, er, at det har været hårdt, men også sjovt. Jeg håber ikke, jeg var for streng ved jer. Jeg var så lige det der med lusingen. Nå, ja.